Og her har vi jo arbejdet med forskellige målgrupper, blandt andet, jeg startede med, det med soldaterne var på det var det, man kalder for et klinisk randomiseret studie, hvor vi undersøgte effekt. Så var der signifikant positive resultater for begge behandlinger. Der var en smule Navigation resumed. Ud af dokumentere en effekt. Der skal være noget evidens. Ja. Og du var selv lidt inde på det tidligere, og det hjælper naturen også med. Måske er det også den fysiske aktivitet, der kan være ved at gå en tur eller luge i sin have. Kunne man måske lige så godt strikke ind i stuen? Eller, altså, kan du se, hvor jeg vil hen? Jeg kan sagtens se, hvor du vil hen, men jeg tror, at det man kan sige, det er, at naturen har en hvor man på baggrund af de ressourcer og behov, du har, laver et tilpasset forløb med særlige aktiviteter, som understøtter din sundhed. Så kommer du igennem et terapeutisk forløb, kan man sige, som der skal et terapeutisk forløb, hvor naturen indgår som en væsentlig tag for givet her i vores samtale om, at naturen har terapeut. Ja. Jamen, det er der da. Jo, og det der med at begynde at altså alle brikker i livets puslespil skal have den størrelse, de nogle gange skal have. Og jeg synes, du har fuldstændig ret, Svend. Vi skal ikke puste det op. Vi skal ikke gøre naturen til løsningen for alt muligt. Altså, jeg plejer at have det sådan, at nogle gange så er min ende meget tyder på, at børn er halvt så meget ude i naturen i dag, som vi var dengang vi var børn. Ikke? Og det har jeg det skidt med, både fordi de ikke får de oplevelser, men fordi de heller ikke mærker, hvad er det, naturen kan, så de intuitivt ved det, når de på et tidspunkt kommer i en situation som voksen, hvor de er stressede, og der vil de så have vidst intuitivt, hvad naturen kan give af fred og ro osv. Men andre vitaminer også, vi også skal have. Så jeg synes heller ikke, jeg er enig med dig i, at det skal ikke være et korstog. Det bliver ting aldrig smukke af, vel? Men det er vel måske, altså, måske det jeg prøver at sige også, det er, at vi har jo ligesom skabt et begreb om naturen, som måske også